Hej hej, jeg er Ben One, og kan du godt lide naturen, ligesom jeg godt kan, men du vil godt se den lidt på afstand, eller måske bare tage et lille stykke med hjem, som jeg har gjort her. Så vil jeg vise dig lige nu, hvordan du selv kan gøre det. Så til at starte med, der skal vi ud i skoven og finde nogle materialer til vores lille terrarie. Så nu er vi lige kommet ned til Snorbarksøen. Det her, det var sådan, der var skov før, så de lavede en vej, og så de bare så, og så redde helt lortet op. Du skulle få ned for noget natur på fingrene. Ja, lige præcis. Fy for helvede. Så bare skændelig godt fast. Åh, for helvede. Det var tårnhus, sådan der. Jeg ved ikke, om jeg kan få det op. Åh, det kunne jeg være. Okay, vi skal have noget vådere. Jeg tror simpelthen, det er for tørt, det her. Forhåbentlig så får vi også en masse insekter. Jeg har lukket poser, fordi forhåbentlig så er der også en masse insekter. Kommer med ned. Ej, jeg har bare smået, der kravler alt muligt på, mand. Jeg var pisse bange for, ikke? Og der bare kommer et eller andet kæmpe store edderkop og hopper op på hånden på mig, ikke? Det gider jeg ikke. Var der en lille myg? Ja, så er også nogle af dem her. Jeg ved ikke, hvad det er, vi tager dem bare. Det kunne ret fedt at have den i midten af. Du har stående måske midten sådan her. Normalt så, når man skal lave de her terrarier og gøre dem helt clean og sådan noget der, så skal man jo koge tingene. Koge stenene og alt muligt, men jeg vil godt have det så naturligt som muligt. Så bare håber, der kommer nogle bænkebider og nogle springhaler, som tager alger og muk og sådan noget der nedbrudt. Hvis der ikke kommer nogen dyr med, der kommer selvfølgelig nogle dyr med, hvis der ikke kommer nogen overhovedet, så bliver det bare rådden, der dør det hele. Så springhaler eller bænkebider vil vi godt have med. Ja, det er sikkert. Det vi også kan gøre, det er, når vi har noget mos, så kan vi bare lægge det oven på barken, og så burde den bare vokse på. Vi har blevet tid. Ja, jeg har noget her. Jeg tænker, vi skal have med i terræet. Det kunne være spændende at se, at vi nedbrug. Så har vi masser af fertilizer med. Lige før, vi skulle tage noget jord for den der, hvor der er rød og alt muligt. Det er så fucking nice ud, ikke? Jeg tænker, der bruger sig også. Jeg tror, de skal hakke et ordentligt stykke af den der. Nå, okay. Den var bare helt mør. Den ligger faktisk den. Oh my god, pas på. Den smuldrer bare. Den falder bare fra hinanden. Og der var en bænkebider der. Nej. Den vil jeg faktisk rigtig gerne have med. Very nice. Den smuldrer bare, den her. Nå, så noget, nogle planter og noget jord. Jeg tror, at de der synes jeg er for små. Det der er sådan lidt for, det kan godt være sådan en der vil være perfekt. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er lidt bange for, at det er sådan nogle, ja, de der træer der. Vi skal helst ikke gro, hvis det er sådan kæmpe stort noget. Jeg ved ikke, hvad det her er, men den tager vi i hvert fald med hjem. Så det er stabilt. Det er et lille træ, det kan du se der. Og se på rødderne der. Jeg tror, at jeg tager noget der herfra. Pas på underbilen. Der er en broom base. Broom base. Jeg tror, når jeg tager det der lærjord der. Jeg prøver at finde et sted at bo, ikke altså? Ind i jorden? Prøv at så de der over huller i jorden. Spor de der. Altså, jeg ser ikke, jeg har en lille smule nøje på, at den flyver rundt omkring der. Er det bange for, at jeg provokerer den eller sådan noget? Ah, jeg tror, jeg skal mere til. Nej, jeg skal nok gå nu. Skal nok gå nu. Ja, det er fint. Benny, you're brown bass. Jeg ved ikke, det her er. Hvad nu? Du sidder på en røv. Hvad? Den er flot. Hallo? Du skal ikke bare skrige, mand. Du skal smække dig. Jeg tror, det er med en til den anden der også. Jeg gad godt nok ikke græs med, men... Det kan godt være, det bliver nødvendigt med det. Bum. Lidt med jord, så hjem. Der er bare taget godt med jord, hva'? Nå, nu tager jeg til det sidste jord, så skal vi bare hjem og i gang. For jeg sveder. Så det, vi skal bruge for at lave det her terrarie, er for det første et myggenet, eller et andet filter. Det skal egentlig bare være sådan et grid, der er sådan meget tyndt, som skal fungere som at holde vores jord fra vores bundfilter. Så er der vand, der er taget direkte fra søen af, sådan så det vand, der nu kommer tilbage i træet, er fra omgivelserne. Så har vi så mossen og noget træ, som jeg regner med, at vi skal bruge. Vi har et andet stykke træ. Så har vi vores jord, som er taget lidt hist og pist. Noget af ler, noget af sand, og andet er jord nede fra den lille å. Så har vi lidt sten og nogle få barkstykker. Vi har nogle diverse planter. Og så har vi til sidst kullet. Og grunden til, at vi skal bruge kul, det er, at det kommer til at fungere som et naturligt filter, fordi der er mange små mikroskopiske huller i kul. Så det jeg egentlig gjorde, det er, at jeg bare købte noget helt almindeligt grillkul, og så har jeg sørget for, at der ikke er noget kemikalier eller noget kemisk i, og så skal jeg egentlig bare hamre det i
1000 små stykker. Så tager vi den her, og så renser vi den lige med sprit. Så lægger vi vores rensede sten ned i bunden. Så skal vi have screen meshen på. Så skal vi lægge et fint lag kul, og så jorden ovenpå. Så jeg bruger granit til at lave min bund af, men du kan stort set bruge alle slags sten. Bare brug den samme størrelse, som jeg gør. Hvad siger du? Det sidder sådan en lille stykke snadder. Arh, det er sprit, det går ind. Det er en dejlig måde, mand. Det skal være den en lille smule for stor. Jeg er faktisk ikke, om den stadig er for stor. Se, der er en orm derovre, men jeg er ikke så glad for den her bund her. Det er ikke meningen, at den skal svæve så meget der, men vi kan bare håbe, den holder det meste af jorden oppe. Men nu skal vi begynde at få puttet noget af vores pynt i. Jeg tror, det her bliver den færdige, det bliver nok det færdige terrarie, det her. Og nu skal jeg lige have noget et låg på. Og så skal jeg spraye godt igennem med det her. Og det er vand nede fra selve søen af. Så terrariet får lov til at stå i 2 dages tid. Og op på toppen her, der har jeg lagt en lille sten. Sådan så at alt vandet ligesom løber ned i en rende der og drypper ned. Og det er egentlig bare husholdningsfilm, det her. Så det var egentlig også lige for at teste, om det rent faktisk kunne holde. Det tror jeg også, det kan. For det stod som om, der er ret meget kondens over det hele. Så jeg er lidt bange for, at der måske er lidt for meget vand i. Så min plan er nu at tage låget af. Så vil jeg lige rense siderne hele vejen hen her. Og så skal vi lave en pæn top, så vi ikke bare skal kigge på sådan noget plastik. Umiddelbart lugter det ikke, når jeg tager det her af. Det er et godt tegn. Jeg tror faktisk, det var det. Jeg kan lige prøve at give et godt close-up af det her. Så jeg synes selv, det ser ret nice ud. Det eneste, jeg er lidt ked af, det er, at det, jeg ikke kan se den der kant, der er der. Men jeg har simpelthen ikke lige tænkt på, at der var... Eller jeg har ikke lige set, at der var en kant der, hvor jeg godt vil have, den skal pege hen. Men udebart, så ser det rimelig godt ud. Lad os få lagt låg på, og så sealer vi den for godt. Jeg er bare lidt bange for, at der måske bliver prikket hul, fordi stenen er lidt skarp. Så jeg laver en lille bitte sølvpapirskugle i stedet for. Så er vi først færdige. Very nice! Hvad laver du dernede i filteret? Du skal slet ikke kravle rundt dernede. Det er ikke blevet så pænt hernede, det net her, men basically... Så lukker vi fuldstændig til, sådan så det får sit eget økosystem. Så hele det her skulle kunne selv vande sig selv og køre rundt i en cirkel. Så grunden til, at jeg lagt den bund her med sten, det er sådan, så alt vandet det kan sive ned igennem jorden, uden at alting bliver alt for vådt og gennemvædet. Så kan det ligge hernede, inden det kommer hen til stenene, så kommer den igennem det her filter her af kul. Kul fungerer sindssygt godt som et filter, fordi der er sindssygt mange små mikroskopiske huller i. Så alt vandet bliver faktisk filtreret igennem kullet her. Det her net her, som jeg er myggenet, det sørger bare for, at alt jorden ikke bare siver direkte ned til alt til stenene hernede. Men alt vandet ligger så hernede i bunden, og så over noget tid, så vil det fordampe og komme op i vores lille låg her. Og så vil det dryppe ned på planterne og på træet og alt det andet. Og så kører det faktisk i sådan en cyklus. Så den har sit eget lille lukket økosystem herinde.
Så om et halvt år, eller et helt år, så skulle det stadig være liv i den her. Og forhåbentlig også være groet noget mere. Det kan også risikere, at det hele bare er dødt. Hvis du gerne vil vide meget mere om, hvordan man laver sådan her træ her, og hvad man ellers kan gøre af forskellige ting i detaljer, så vil jeg anbefale, at du ser den YouTuber, der hedder Serpent Design. Det har jeg fået inspiration fra til at lave den her, og han har lavet nogle fuldstændig sindssyge terrarier. Men han er meget mere hardcore mig. Det her, det er mit første terrarie, og jeg synes faktisk, det er okay. Der er nogle ting, jeg ikke er så tilfreds med. Men i forhold til, det er mit første, så synes jeg, det er okay. Planer så om et halvt år, så prøver vi at kigge på den igen. Og på Instagram, der kommer nok til at poste, hvordan det ser ud. Og hvis I også er blevet inspireret til at lave sådan en terrarie her, så må I meget gerne poste på Instagram og tag mig i det. Jeg kunne sygt godt tænke mig at se, hvis I også laver noget og tager et lille stykke natur med hjem i jeres krukke. Men jeg håber, noget af den her video. Hvis I gjorde, så måske like. Og hvis du godt tænker at se mere af den her slags video her, så må I også huske at like. Vi ses meget snart. Hej hej.